Hej, jeg skal snakke lidt om motiv og tema. Øhm, Motivet, altså det som en maler vil male, så at sige, det er i mine øjne noget med Christian, der kommer til byen. Det er med, at en doktor kommer til byen. Og over det så vil den selvfølgelig ramme noget med temaer, som for eksempel som ny, altså sådan, der er fremmed mod indbyggere. Han kan også male noget med hans forhold til Nina, når han er sammen med Nina, eller man kunne male noget med ham og nogle af de andre mange kvinder i hans liv. Og dermed kommer han også under temaet det der med forhold mellem mand og kvinde. Det er ikke nogle af de store temaer, vi har valgt at fokusere på. Til gengæld har vi valgt at fokusere på to. Det ene, det er sandhed, og det andet, det er at være et menneske. Sandhed, det kan vi se allerede i titlen, den der lyver. Altså, hvem er det, der lyver? Og det er igen det her med, at Christians søster ligesom forsvarer ham. En af de store grunde til, at hun ligesom er så sådan utilregnelig, så at sige, eller at man kan stole så lidt på hende, som fortæller, som jeg fortæller, det er ligesom alle de her, den der sympati, hun bygger op om Christian. Og det gør hun også med det tror jeg ikke Thomas nåede at være inde over, noget med forholdet til deres far. Og det kan man se på side 52 til mellem 55 og 57. Der står, jeg citerer fra side 52: Den tunge vandspand var næsten for meget for ham. Han måtte lukke øjnene af anstrengelse, når han skulle have den op til røret. Det faldt ham ikke ind, at han kunne sige til far, at han skulle sænke røret, ligesom han heller ikke bad om noget, eller sagde ham imod. Som ligesom beskriver hans passive rolle i forhold til hans forældre. Så bliver der også beskrevet noget med, hvordan han havde, når hans forældre de sad og skød, ligesom skød alle de der videnskabsmænd ned, der var i nyhederne og sådan noget. Og han kunne godt lide at se videnskabeligt tv, og der var sådan, det kunne da godt at fortælle, at kom der med dumme kommentarer til hans forældre. Under sandhed ligger selvfølgelig også rygter. Og noget med alle, altså der er virkelig mange sandheder, der er virkelig mange rygter, der er virkelig mange synspunkter i løbet af hele den her historie. Det kan man også rigtig meget se i hans forhold til alle de her kvinder igen, at han har ligesom en version. Vi får selvfølgelig kun hans version, men det virker som om der er to versioner af hele alle hans forhold, alle personerne imellem. At han ligesom har den opfattelse, at alle vil have ham på en eller anden måde. At han er Guds gave til den kvindelige del af menneskeligheden, sådan et eller andet. Og det er igen det her med sandheden. For eksempel, nu kan jeg ikke lige sidetallet, men der med Carmen, hvor han hjemme og spiser Carmen, så står der også som sidste, før han går ud, at nu kunne han vælge, om der skulle være noget, om de skulle lave noget. Og det er ligesom understreget det der med, at eller hans søster ser ham som en, beskriver ham i hvert fald som sådan en, der som kan styre kvinder. Ja. Og så det der med at være menneske, det kan man igen se på hans barndom, og det der med, at han som barn og ung jagter følelser. Og det står direkte på side 57, jeg citerer: I et glimt var det næsten hans drøm fuldbyrdelse. Sådan var det at være menneske. Som ligesom kommer ind over det her med, at han føler sig ikke menneskelig som barn og ung. Og det bruger han specielt jokes til at beskrive, at lige præcis han ikke forstår jokes. Han kan ikke se, hvorfor man skulle være inde i hele den verden, og det melder han sig egentlig også ud af indtil midten af gymnasiet, hvis jeg husker rigtigt. Det står også mellem 55 og 57, og så står der ligesom, hvordan han melder sig ind i det her klassesamfund, eller ikke klassesamfund, samfundet i klassen. Det er ikke lidt samfundskritik, men ikke så meget ved politik. Men ja, det der med jokes, og han begynder at grine af deres jokes, og de griner hans jokes, og han begynder at lave jokes, og hele det her univers, det er ligesom det, der var sådan, var det at være menneske. Igen, under det der at være menneske, så har vi det der med at hjælpe hinanden og hjælpe andre.
Øhm, og han siger ligesom nej til at hjælpe Manne, da hun har allermest brug for det. Hun har brug for en, der tager hende i hånden og hjælper hende på sygehus og hjælper hende til politiet, for ligesom hun kan få anmeldt Sander og få anmeldt hendes kæreste, og hun har seriøst brug for noget hjælp. Og der vil han rigtig gerne hjælpe hende, så længe det ikke går ud over ham selv. På den anden side vil han rigtig, rigtig gerne hjælpe Christian, Carmens søn, selvom det går ud over ham selv. Selvom han ikke rigtig har tålmodighed til det alligevel, for der bliver beskrevet, at når han står og venter på Christian, der er inde og besøge hans mor, så vil han egentlig hellere til Nina. Altså han overvejer at tage hjem til Nina, og så må han lige vente noget tid om Christian, Carmens søn. Det er ikke noget, vi som sådan har snakket så meget om, men jeg ser det lidt som det der med, at man selvfølgelig vil man hjælpe sig selv, man gider bare ikke rigtig tage sig tid til at hjælpe andre. Men ja, det er lidt vores analyse.